Ja. Hold da kæft! Vi er taget ud til Zeekr. Hvad er det, vi skal kigge på her? Vi skal se på en Zeekr 7X, som er vores nye bil. Zeekr er et nyt brand, vi har fået til Danmark. Vildt nok. Så åbner dørene bare for mig. Det gør de nemlig. Så Ej, det er med elektroniske døre. Nu prøver jeg at træde på bremsen. Ja, så lukker døren derovre. Ej, hvor vildt. Så Det har jeg aldrig set før, faktisk. det vi sidder i her, det er vores Zeekr 7X Privilege, så det er vores største udstyrsversion. Og så sidder du i et Nappa-lædersæde, så det vil sige, det er ægte læder i midten, og så har vi PU-læder på siderne, og så er der både køl og massage. Så den er tændt nu her, så jeg tænker, den er stille. Så åbner vi her. Sådan. Så får vi lidt sollys. Altså, den er jo musestille, den her bil. Der er kamera over det hele, kan jeg se. Der er 11 kameraer alt i alt rundt om bilen. Hold da op, det var ikke så lidt. Så behøver jeg faktisk ikke vende mig rundt. Det føles som en ret stor bil, det her. Det er på størrelse med en Audi Q6. Den er næsten 2 meter bred, så det er en stor bil. Zeekr er jo vores premiummærke, kalder vi det inden for koncern. Der er nogle voldsomt lækre materialer over det hele, så lige meget hvor vi rører rundt i kabinen, og hvad vil du kunne mærke, at det er lækkert. Ja. Og så er der tænkt over en masse fede detaljer, som at armlænet her i midten, det kan åbnes begge veje. Så åbne den herfra, så hvis du skal i det, og hvis jeg skulle i det, så kan jeg lige åbne over for min egen side. Næsten hele hånden nede, så der er faktisk plads til en 1,5 liter sodavand. Det er jo meget god info. Lige præcis. Den virker ret frisk, den her. Har den mange hestekræfter? Den har 640 heste, den du sidder i. Det er derfor, jeg synes, der er noget ryg på. Det er eddermame meget. 0-100 på 3,8 sekunder. Det tror jeg i hvert fald er i toppen af de elbiler, jeg har prøvet. Vores standardmodel har 416 heste, så det er generelt nogle biler med mange hestekræfter. Det er jo også en rimelig fed standardmodel med over 400 hestekræfter. Ja, det er det. Og så må de trække 2 tons på trækket. Så. Lad os lige prøve at gå ud på motorvejen og afprøve de her hestekræfter. Ja, så går jeg ned, og så sætter jeg den i sport. Prøver du bare nu trykker jeg i bunden. Ja. Hold da kæft! Ej, det var da egentlig... Det tror jeg, det er sådan den vildeste bil, jeg har prøvet. Ja. Hold op. Okay, den er godt nok sjov. Ja. Det skal vi prøve igen. Den vi sidder i her, den har også luftundervogn, og det er også det, du kan mærke, at den er ekstremt blød i affyringen, som gør, at det er en behagelig og blød oplevelse. Behagelig og blød. Det kommer vel også an på chaufføren. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Nu prøver vi. Yep, du hiver bare i bund. Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Holy shit, jeg tør næsten ikke, for vi skal dreje lidt. Ja, vi skal dreje lidt, ja. Jeg er bange for, at den skrider nok ikke af vejen. Det gør den ikke. Den, du trækker bare til. Det siger du ikke. Både for ham, der synes, det er sjovt at køre stærkt og accelerere hurtigt, eller hende, ja, undskyld. Men også for dem, der har behov for trækkraften til at trække en tung campingvogn eller en båd eller andet. Så har den jo den her fantastiske ladetid, som er meget af det, som folk også snakker om i øjeblikket. Vi kan lade den her bil fra 10 til 80% på 16 minutter. Når vi får de her 500 kW ladere i Danmark, som er på vej, men de er der ikke endnu, så kommer de 16 minutter også længere ned. Den vi kører i nu her har en rækkevidde på ca. 550. Vores long range har en rækkevidde på 615 km. Den er nok heller ikke helt billig, den her, den det? Prisen er 535 inklusive metallak. Den er godt skruet sammen. Det er en vanvittig god kvalitet. Vi har en af markedets hurtigste ladeteknologier, og vi har en af markedets bedste garantier. Samtidig med, at prisen er også langt billigere, end hvad du får i andre præmiemærker. Jamen, jeg må bare indrømme, jeg er lidt blown away. Jeg vidste slet ikke, at Zeekr havde så meget her at byde på. Men det er nok også, fordi det er ret nyt bilmærke her i Danmark i hvert fald. Så man kender jo ikke så meget til det, så det er jo fedt lige at komme ud og prøve det. Det har taget Danmark med storm. 27 prøvekørsler om dagen har I haft siden, at den kom til Danmark. Ja. Vores head-up display, det er et 36-tommer head-up display, så det er jo ekstremt stort. Vi har en 16-tommer navigation her, og derudover så har vi en navigation, som kan hjælpe med at guide vej. Så hvis vi nu tager en tur til Gardasøen, jamen så planlægger den hele ruten for dig, overfinder de ladestationer, der skal til. Den fortæller dig også, hvor lang tid du skal holde at lade på hver station, og hvor meget strøm du kommer frem med. Kan jeg se, der er noget, der hedder Zeekr Sound, der sidder der? Hvad er det for noget? Vores selvudviklede lydsystem. Der er 21 højtalere i den her kabine. Derudover så er der en fed lille finesse. Du har 2 højtalere oppe i dine nakkestøtter, der hvor du sidder. Så det vil sige, at hvis jeg ringer til dig nu for eksempel, så vil lydopkaldet komme igennem nakkestøtterne kun ved dig. Ej, hvor vildt, så jeg kan have det på højtalere i mine ører, uden at du kan høre det. Ja. Vi tager noget The Voice. Det er Tessa. Det er Tessa, ja. Du kan høre, der er mega god dybde, og der er god bas. Heldigvis så har folk taget lige så godt imod det, som du gør, med et stort smil på læben. Kommer til at se rigtig, rigtig mange Zeekr på de danske veje den kommende tid. Det er du sikker på? Det ved jeg. Og jeg skal lige huske at sige, at hvis I kunne tænke jer at prøve den her bil, eller alle mulige andre bilmærker, så skal I tage ud på Elbilmessen den 24. til 26. oktober i Messecenter Herning. Mathias vil være derude og guide jer til den rigtige elbil. Både fredag, lørdag og søndag. Fedt, mand. Hvordan så jeg komme ud herfra? Så trykker du bare på knappen der, og så åbner døren på automatik. Men altså, det er fedt.